Så er nu bare klar, der er inden start af. Kom, drenge, mand. Vi kommer med 110, og vi kommer med 120. Vi skal fandme sidde der. Kom, 100. Kom, 100. Kom, 3, kom, 3, vi vinder ikke op. 1, 2, 3. Vi vinder! Kom, kom, kom. Kom! Væk! Godt, Bjørn!